Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag spiller vi med Oliver, og nu skal vi lige prøve at se, om vi kan vinde her i Reload. Nu er videoen, ikke? Albuen. Den er bare der. Jeg må hellere lige kigge, at det er ordentligt den her gang, så vi ikke skal gøre noget. Ikke andet. Nu kommer der en. Han er væk. Flyver også en der. Ja, nu ser jeg stokt. Nej. Han lander ikke her. Han gik igen. Han blev bange. Jeg har regn. Der ligger der ligger tæk her. Jeg har bare fået ren sild af de der babies. Hvor frisk er det, jeg kunne finde babies som sild. Jeg har kun fundet shotguns. Der ligger en havok her. Oh shit, man, så er der sådan en. 92, jeg pickaxe ham. Get pickaxe, bro. Ja. Jeg har fundet 4 shotguns nu. Ja, okay. Og nu begynder jeg også at finde af også nu. Jeg kan her. Nok. Ja. Oj, honning. Jeg kan ikke. Nu skub. Jeg no-skubbede ham. Jeg vil lige no-skubbe ham. Ja, jeg no-skubber ham her lige. Jeg vil også ikke. Jeg no-skubber ham, når du er ved at dræbe dig. Ja. Det er lige meget. Spiller alligevel sammen. Never back down, never what? Løber du op ad mur? Nå. Det kan jeg ikke finde ud af, hvad. Hvor ligger honningsvej her? Alle folk, de bliver bare glade, hvis man får en sniper. Står derinde der? Det gør det sgu. Ej, det var close det der. That was absolutely close. Ej, og så standser han op. Jeg er lidt bange i den runde her, fordi vi er kommet. 24. 47 cracked. Han bruger simpelthen ham der. Ja, den grad. Det kan han sgu ikke lide med til ham der.
Åh! Hvordan rammer jeg ikke nogen af de skud her? Jeg ved ikke engang, hvor fanden den er henne. Hvordan rammer du ham ind i busken? Det kan jeg godt. Never back down, never what? Han er et liv. Nej. Ikke lige præcis. Jeg har også et liv. Nej, det er ham der. Der er også en efter dig. Og jeg kan ikke komme væk herfra. Jeg har ikke nogen roundpad eller noget. Hvor er du på vej hen, Oliver? Er du på vej i døden eller hvad? Du må godt lige komme i liv, Oliver. Øj, det er på livs. Flyver helvede til, Oliver. Flyver helvede til. Bare flyv væk. Hvor får han henne? En død. Ej, og nøjeren det der. Jeg har 6 liv. Ja, så er lige 50 liv, hva'? Ej, nu kommer ham med tryharderen på mig. Oliver, du bliver bare væk. Ja. Og så får han selvfølgelig muren. Ja, det er det, der er lidt stressende. Givet ham der ikke godt lige at fuck af med spammen der. Gå nu væk. Jeg ved ikke, hvordan jeg overlever det her, hvis der. Jeg er helt væk nu, Oliver. Jeg er væk fra dem der. Make it. Please. Nej, det er fint. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan få et make it her. Jeg fik en bæk. Var det jeg smed ud i stolen? En anden. Det er ikke så godt det her. Ja, det var også, jeg tror jeg. Oliver, vi er sådan lige lidt væk herfra. Oliver, havde du med, Kjeld? Ja, okay. Du bliver også plukket på, kan jeg se. En crack. En til crack. Kom ud til dig nu, Oliver. Ja, jeg har begge mine steder. Ja, fint. Nu bygger vi her. Ja, her. Nu skal poppe minisene først. Nå. Lige meget. Pas på dem her lige bagved, hvis de er der stadigvæk.
Det er ikke min vægt, det her. Ja. Kan vi... Ja, hvordan er det, tager man forladens i vandet? Det gør man ikke, eller hvad? Nej, godt. Det skal vi lige ned. Ja, det er faktisk også lige enig om. Skyd lige der. Okay. Nej, det er lidt nøjeren det her. Bare løb. Og på 6. Ej, så kommer jeg til at snipe. Sådan en løgn. Ja, jeg bliver nødt til at gå herop. De står lige her. Jamen, jeg rammer ikke nogen af mine snipes i dag. Jeg kunne tænke mig at komme lidt væk herfra. Lidt ind i midten af zonen. Ind i det hus her. Det kunne jeg godt lige tænke mig. Nu lige skal have 20 ham her. Ja, bare vent. Vi bliver lige her. Vi kan godt lige tænke os at lige campe lidt. Hvis vi ikke er crown, eller hvis jeg ikke er crown, så er jeg heller ikke campet. Ja. Det ser vi på. Der er en i der, ja. Ja. Er vi inde i zonen? Der kommer en her. Ja, jeg kan lige høre en. Hvis den her dør, den åbner sig. Så plukker vi begge to. Der er 11 meter. Der kommer en bagfra. Jeg kan høre en bagved nu også nu. Nu kan jeg også høre en på siden af. Det er faktisk ikke så godt, det her reboot, det er også væk. Okay, det er faktisk fedt nok det her. Det der mønster der er på shotgunnen. Bare ikke luk døren nu, De kan nemlig høre hver gang vi åbner den her. Vi lukker. Hvis der kommer nogen nu, så plukker vi begge to. Du sidder derovre i hjørnet, jeg sidder her. Og så plukker vi dem bare lige snart døren er åbne. Ja, jeg håber ikke, jeg bliver ramt af zonen her. Nej, vi skal ind i zonen, Oliver. Ej, det er nøjeren her. Oj. Jeg har faktisk ramt sådan en rimelig lige hårdt. Kom ind på badeværelset, Oliver. Ej, det er nøjeren her. Det er spændende rundt, det her. Never back down, never walk. Ej, for fejl det der automatisk åbne dør piste. Ja. Ej, jeg håber at vinde næste zoner. Jo, måske lige præcis. Ja.
Ja. Ja. Jeg skal spise efter det game her. Ej. Jeg kan godt lide, at vi bare camper. Der er ikke noget som helst content i det. Men jeg tror bare, at de sidste, de er så mega gode, så det her ligger over. Ej, fuck. Ej, han skal have 10. Lækker. Og den rykker sig hele tiden nu. Der er ikke nogen zone. Det er boxfight det her. Skal jeg bygge os fremad, eller hvad? Oj! Never back down, never what? Okay, der er ikke rigtig noget at gøre. Nå, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe.